vi se TV? 3, 2. Jeg går efter dig. Jeg bor på Island. Du skal gå foran os. Hun gik under broen. Det er en pakke fra din mor. Vi taler om Thomas. Jeg skal gå ud med min venner. Du kan spille efter du laver lektier. Han står ved siden af mig. Jeg bor hos min mor. Du skal være med os. Ikke vi omkring vandet. Kommer du i festen? Vi flyver over Danmark. Jeg skal gå ud med min venner. Det var ikke god TV. Jamen, de kan gøre det.